Julesuppe. Julesuppe. På Grønland bor en kæmpe mand. Han elsker steg og juleand. Jeg tror, det vil gå ham skidt, hvis ikke han taber det fedt. Fede kinder, pølsefinger, skægget, det er en paryk. Ja, hvad siger julemandens kone til en mand, der er så tyk? Jeg synes, julemanden skal på julemærke hjem. Ja, for hvad nu hvis, jeg tænker nu hvis, han pludselig falder om. Jeg synes, julemanden skal på helsekostprogram. Det mangler bare, at vi også har en healthy julemand. Kan julemanden blive en valid pensionist? Det håber jeg, for ellers bliver hans otium vældig trist. Kom nu, vi må gøre noget. Vi må bryde den sociale arv. For julegrisen spiser bare alt, hvad huset har. Jeg synes, julemanden skal på julemærke hjem. Jeg synes, julemanden skal på julemærke hjem. For tænk nu hvis, hvad nu hvis han pludselig falder om? Jeg synes, julemanden skal på helsekostprogram. Det mangler bare, at vi også har en healthy julemand. Det må gå galt på et tidspunkt. Inden længe vil det ske. Den store, fede julebuk vil segne med et suk. Og hvad skulle mor gøre, hvis julemanden omkom? Julemand, lad nu være med at spise så meget. Julemand, lad nu være med at spise så meget. Jeg vil også have gaver i år. Julemand, spring nu over stegen. Tænk, hvis jeg ingen gaver får. Jeg synes, julemanden skal på julemærke hjem. For tænk nu hvis, ja hvad nu hvis han pludselig falder op. Jeg synes, julemanden skal på helsekostprogram. For det mangler bare, at vi også har en healthy julemand. Tak. Yes, vi ligger og se på, at helt oppe at stå her, der er mere plads, og man må gerne stå til pæren også, det er også, at du taler på det. Sådan.